fra Gisle Jarl. Vi har netop modtaget tidner fra Nidaros. Kong Håkon er død. Birkebeinerne har mistet deres samlende kraft. Kongernes tid er forbi. Men kirken vil altid bestå. Når en mand falder på slagmarken, vil en anden tage hans plads. Og han står ikke til ansvar over for andre end Gud. Vi regerer Østlandet. Vestlandet står for tur. Og snart vil kirken have magten i hele Norges rige. Men én ting står tilbage. Kong Håkon har efterladt sig en søn. I dag en uskyldig knægt. I morgen vores mægtigste fjende. Drengen holdes skjult på en gård her på vores egen. Den, der finder kongesønnen, skal leve i velstand resten af sit liv. Og vær ikke noget i jeres jagt på barnet. Til herren er evig barmhjertig, men han kræver også ofre. Lad lov og orden vige på jeres vej. Og bring mig drengens hoved.